med alle de der lægter der. Det er at de skal bruges blandt andet ud i vores reception som den sidste del af udsmykningen derude. Og så skal resten af dem bruges til opbygningen af endnu en studievæg. Men det er simpelthen for varmt i dag til at lave noget som helst fornuftigt. Så derfor så vil jeg i stedet for lige tage noget koldt at drikke og så har jeg noget jeg vil snakke med dig om. I modsætning til i Aarhus, så er det jo noget lettere her i MediaMaus at kunne finde et sted, hvor jeg kan sidde og snakke ugeneret med dig. Og apropos Aarhus, så var det jo der, mit tidligere blogafsnit var optaget. Og der holdt jeg noget af min sommerferie, og det var min afslappningsdel af sommerferien. Og det har jeg snakket om i det afsnit, og jeg har også snakket om det i nogle andre tidligere afsnit om at det er der, hvor jeg tager til sammen med min familie, når vi bare virkelig skal slappe af. Og øh, det afsnit inspirerede mig også til at lave et opslag på Facebook, hvor at, øh, jeg skrev det, jeg egentlig havde tænkt, at det var, at det er egentlig lidt sjovt, at der faktisk er nogen iværksætter, som tager sommerferie på to, tre, fire uger, Faktisk med det primære formål at glemme alt om deres virksomhed. De vil intet have med virksomheden at gøre i den tid. Og så er der ellers forskellige grader af det. Så er der nogen, der som mig, tager ferie for ligesom at få noget, noget ro omkring at Komme væk fra dagligdagsdrift og sådan noget. Det er ikke fordi, jeg ønsker at, at glemme alt om virksomheden. Men jeg ønsker at komme væk fra dagligdagen og ligesom kunne... Tænke nogle mere sammenhængende tanker, og netop for eksempel, som jeg også gjorde i videoen, kunne tage to timer et eller andet sted nede på havnen, og bare sidde og kigge ud over vandet, og tænke nogle tanker og sådan noget, uden at der er nogen, der forstyrrer mig, uden at der er et eller andet, jeg lige pludselig skal tage højde for, at være blandet ind i på en eller anden måde. Og det synes jeg er er noget, der virkelig er nødvendigt for mig, og derved også nødvendigt for Mediamaus, strategisk og alt muligt andet, så er det en god idé, at jeg ligesom får plads til det. Og det er der bare ikke plads til i dagligdagen. Så jeg lavede det her indlæg på, på Facebook omkring, hvad folks holdninger var til det der med at være iværksætter og, og holde ferie. Og hold der fest, hvor kom der mange kommentarer. Jeg havde slet ikke Forestille mig, at der ville være så meget. Jeg tænkte, der er måske, du ved, 5-10 stykker, der kommenterer det. Og sidst jeg tjekkede, ikke var for... Ja, lige inden jeg kørte i Bauhaus, så det var en time siden eller sådan noget. Der var 68 mennesker, der havde kommenteret på den her tråd. Og så er der ellers meget forskellige holdninger til omkring det der med at være iværksætter og holde ferie. Og jeg kan også godt se det passer, stemmer meget godt overens med, hvad jeg egentlig havde forventet, når jeg går ind og kigger på de her forskellige profiler, og det, der bliver svaret. For man kan godt se, at der er nogen, som de er i hvert fald lønmodtagere, det er det, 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 deres profil også indeholder. De har helt klart nogle svar, der ligger i en boldgade af, at man skal selvfølgelig holde x antal ugers ferie osv. Så videre, så videre, Set fra en lønmodtagers synspunkt. Så er der nogen, som har virksomhed, ved siden af, at de har et fast lønmodtaget job, altså det man kan kalde en hobbyvirksomhed, de er hobbyvirksomheder, eller man skal kalde det deltidsiværksættere. og de har nemlig lidt den holdning med, at de arbejder. De har ikke ferie. De arbejder for fuld skrue ud Hvilket jeg også helt klart ville regne med, at de havde svaret, hvis man var i den situation. Og så er der så ellers deroppe af forskellige grader af iværksættere, folk, der er iværksættere, eller virksomhedsejere, som har store virksomheder, som, som lettere kan trække stikket helt væk fra virksomheden og sige, nu holder jeg altså i tre uger på Barbados, og så, så kan medarbejderne ringe til mig, hvis der er noget galt, men ellers så kører tingene bare på skinner, selvom jeg er væk derfra. Og der er også nogen, der har virksomheder, hvor at de faktisk har mulighed for at kunne lukke virksomheden ned, imens de holder ferie, øh, uden at der sker noget ved det, og så kan de komme tilbage igen. Og det er jo så nok måske, fordi alle deres kunder også holder ferie, og så giver det jo selvfølgelig god mening. Men det inspirerede mig til at snakke lidt om, hvordan jeg har gjort, hvordan jeg gør, og hvordan jeg måske godt kunne tænke mig, at jeg kunne gøre på den lidt længere bane. Og det er netop fordi, at jeg skal ikke dømme nogen i om, at holde ferie eller ikke holde ferie eller gøre det ene eller det andet, og hvordan man gør og hvornår man gør og sådan noget. det er helt op til en selv, fordi det er jo ens egen virksomhed. Man er teknisk set med mine øjne den eneste, der faktisk er helt i stand til at vurdere, hvorvidt det er muligt at holde ferie, på hvilken måde og i hvilket omfang. Men nu kan jeg jo så til inspiration fortælle min feriehistorie, eller hvad man nu skal kalde det fordi jeg har jo været lønmodtager af flere omgange, og jeg har været iværksætter. Jeg har drevet virksomheder, siden jeg var 18 år, og det er altså meget snart 25 år, at jeg har drevet virksomheder i. Så jeg har prøvet lidt af hvert, og alle mulige forskellige parametre, og jeg kan navnet også godt se, at der er også en ting i det her, og det er, hvad, hvor gammel man er, hvor man er henne i livet også. Er man helt ung, studerende, så har man en anden syn på, på det her med sommerferie og sådan noget, eller er man... En lidt ældre fyr som mig, jamen så har man med børn, så har man en, en anden holdning til omkring at holde ferie. Og jeg kunne også godt forestille mig, at det jeg sidder og siger lige nu, at jeg gør, de holdninger kommer til at ændre sig, når jeg bliver endnu ældre, og min virksomhed bevæger sig den ene eller den anden retning, så kan det også have en indvirkning på, hvad min holdning så er til, hvordan man gør det. Men den virksomhed, hvor, jeg sige, hvor mit arbejdsliv rigtig startede, det var en virksomhed, der solgte Mac-udstyr, altså udstyr til den grafiske branche. Og øh, der var jeg i puh, noget lignende fire et halvt år eller sådan noget. Og der holdt vi rigtig sommerferien i en industrisommerferie, som lå der i hvad, uge 29, 30, 31. Der gik alting bare næsten dødt, men det er altså også en hel del år siden. Det er før internettet for alle, hvor der ud af, og vi alle sammen var online 24-7. Øh, men jeg havde allerede dengang jo min egen lille virksomhed ved siden af. Man øh, kan man sige? Jeg var deltids øh, iværksætter, hobby iværksætter, jeg måske kalde det jo, iværksætter eksisterede engang som ord dengang, så jeg måske mere at sige, at jeg, jeg havde en hobbyvirksomhed, det er jo det ene rigtige ord at sige, hvor jeg gik og med nogle ting, og der var der sådan en, jeg elskede, når jeg havde sommerferie, fordi så knoklede jeg løs med min egen lille virksomhed. Det var det, jeg virkelig havde tid til at få lavet noget grafisk design og tænke nogle tanker og få solgt nogle ting og få sat nogle både i søen i det hele taget og sådan noget. Så jeg, knoklede løs med min egen lille virksomhed. Så skal man sige, hvis man kiggede på det rent arbejdsmæssigt, jamen, så gik jeg fra at være på arbejde på mit normale job og så egentlig bare skiftede den tid ud med, at så kunne jeg sidde og nørde med min egen ting. Og jeg kan også godt huske, at min daværende Kæreste dengang, som som jeg boede sammen med, uh, hun synes ikke det var super sjovt. Uh, hun holdt sommerferie sammen med mig, og så egentlig det meste af tiden i dagtimerne, egentlig bare så ryggen af mig, fordi jeg bare sad ind over computeren og sad og roede med et eller andet. Uh, men sådan var det dengang. Da jeg så startede min egen fuldtidsvirksomhed, der der havde jeg ikke mulighed for at holde ferie. Uh, og det var jeg vil også sige, jeg startede virksomheden tilbage i var det april-maj måned, så det var også op mod sommerferien, og der havde jeg altså ikke mulighed eller interesse for at se livet i at holde ferie. Så jeg knoklede bare ud af for fuld hammer. Og øh, der var jeg også en efterfølgende periode, hvor at jeg så stoppede med at have virksomhed. Øh, mig og min partner lukkede virksomheden der i com bubble cracket. og øh, vi havde ikke holdt noget som helst sommerferie overhovedet øh, i, i al den tid, vi drev den virksomhed. Jeg kom tilbage på arbejdsmarkedet og indte i en elektronikvirksomhed, og der var der var det bare lukket. Altså tre uger, der var virksomheden bare lukket ned, så øh, der holdt jeg sommerferie, og der røg jeg tilbage til igen, at der knoklede jeg løs med min egen virksomhed, det der faktisk blev til Media Mouse i dag. Øh, der gik jeg bare all in på den, knoklede der ud af, og øh, det heldige kan man sige lige der på det tidspunkt, det var at øh, jeg havde heller ikke en kæreste, jeg boede sammen med sådan noget på det tidspunkt. Så jeg kunne, jeg kunne lidt mere bare sætte mig ned og sige, nu arbejder jeg nærmest 24 timer i døgnet med min egen virksomhed. Men altså, jeg følte ikke, at jeg havde behov for, for sommerferie at tage nogen som helst steder hen og sådan noget. Tværtimod, så var jeg jublende glad over, at jeg havde tre uger til bare at kunne koncentrere mig om min egen virksomhed. Da jeg stoppede i elektronikvirksomheden, der kom jeg så over i IT-sikkerhedsbranchen, og derved tilbage til konsulentverden, ligesom jeg havde været i sin tid med den grafiske branche, hvor jeg kunne have to-tre uger sommerferie. Og jeg kan se, der faldt jeg tilbage i den samme rytme, som jeg var i dengang. Nemlig med at, når jeg holdt sommerferie fra IT-sikkerhedsvirksomheden, så sad jeg derhjemme sammen med min nye kæreste, hvor hun så mig bagfra det meste af sin sommerferie, for jeg sad bukket ind over tastaturet og hyggede mig med det. Jeg kan så godt huske, at jeg på et tidspunkt tænkte, at det er nok ikke den smarte måde at holde sommerferie sammen med hende, hvis det her det skal blive ved med at fungere. Så jeg holdt noget sommerferie, men omvendt så havde hun altid kendt mig som sådan en iværksættertype. Hun vidste hvor meget jeg brændte for de her ting, jeg gik overhovedet med. Så hun gav mig virkelig også rigtig meget snor til, at jeg kunne sidde og nørde med de der ting, når jeg ligesom havde, havde brug for det, og øh, hun arrangerede så at være på ferie med nogle veninder og sådan noget, øh, så, så jeg ligesom havde også noget frirum til, til det der nørderi der. Og øh, jeg kan se, at det var, det var godt for min virksomhed. Øh, det, det, min virksomhed voksede kraftigt, øh, når jeg ligesom havde sommerferie, og virkelig bare kunne, kunne fokusere på det. Øh, plus også, jeg følte også, at jeg ligesom holdt sommerferie. Jeg følte ikke, at jeg var på arbejde, fordi nu sad jeg jo med min hobby, min fritidsbeskæftigelse, det jeg synes, der var rigtig sjovt. Men det gik over og blev min fuldtidsbeskæftigelse. Hvis du har set mit afsnit omkring mit liv, så ved du også, at jeg til sidst stoppede i den her IT-sikkerhedsvirksomhed, fordi at jeg havde MediaMouse, som var jeg lige pludselig blevet fuldtidsjob. Plus jeg havde det andet som fuldtidsjob, og det var ved at mig. Så lige pludselig så var jeg over i at kun have MediaMouse, og der var MediaMouse jo kun mig på det tidspunkt. Og der havde jeg altså i de første mange år ikke mulighed for at holde sommerferie decideret. Jeg kunne tage noget forlænget weekend og sådan noget, men det var det, fordi meget få af mine kunder holdt sommerferie lukket. Jeg havde rigtig mange iværksættere som kunder, som sjovt nok gjorde fuldstændig, som ligesom jeg selv gjorde, da jeg ligesom havde et normalt lønmodtaget job, og så havde sommerferie, det er, at når de holdt sommerferie, så gik de jo all in på deres egen virksomhed, og derved skulle bestille visitkort og flyers og grafisk designer, og alt muligt hos mig, så derfor duede det jo ikke, at jeg holdt sommerferie lukket. så, jeg var bare på hele sommeren igennem, og jeg synes, det var fantastisk. Jeg knoklede bare af, men altså, jeg gjorde det også nok mest egentlig af hensyn til parforholdet, at, at jeg holdt nogle dages ferie sammen med min kæreste, og øhm, så nåede Mediamaus jo så op, heldigvis kan man sige, til at have en størrelse, hvor at jeg begyndte at have ansatte. Og øhm, der kan jeg huske første gang, at jeg prøvede at holde rigtig sommerferie, hvor at jeg havde planlagt, at jeg i en uge skulle være helt væk fra Mediamaus Og det var ikke, fordi jeg ville glemme noget af Media Mouse, eller noget, det var simpelthen, fordi jeg kunne godt mærke, at det nok ville være en, en rigtig god idé, og på det tidspunkt, hvor min datter Thea også blev født, og øh, der må jeg sige, at der træffede jeg faktisk et forkert valg på det tidspunkt. Ledelsesmæssigt i hvert fald. Og det var, at øh, jeg havde officielt den her ene uge, og så havde jeg faktisk planlagt, at den efterfølgende uge, uge 2, også skulle være sådan en, en ferieuge. Øh, men det endte med, at jeg ikke engang havde en hel uges ferie. Og det var fordi, at jeg havde valgt naivt tænkt at den ældste person i virksomheden også ville være den rigtige person til ligesom at, at, at drive showet. Og på det tidspunkt var det også den person, der havde været længst i virksomheden bortset fra mig. Øhm, og det viste sig at være helt forkert øh, disponeret fra min side af. Der blev udstukket ordre til de andre om, hvad der skulle laves, øh, og øh, så smuttede vedkommende ellers hjem. <laughs> øhm, så da der var gået en to-tre dage med den der, så øh, endte jeg med at og måtte komme på banen. Og den efterfølgende gang, jeg havde sådan ligesom ideen om, at nu skulle jeg holde sommerferie igen, der havde jeg faktisk det der liggende i baghovedet der med, at jeg var ikke helt sikker på, om jeg egentlig tog at, at slippe tøjlerne og holde sommerferie, fordi jeg ligesom havde oplevet det der svigt sidste gang, hvor den person, jeg egentlig havde givet bolden og ansvaret for at drive min virksomhed, imens jeg ligesom var på ferie, øh, svigtede mig totalt. Jeg kunne godt mærke, at det var, det var noget af en udfordring for mig, men, men det lykkedes, og øh, her i år og de sidste par år, der har det været min kollega Stephanie, som har taget over for mig og været Jesper, imens jeg var på sommerferie. Og Stephanie er den, der her i huset har mest produktionsmæssig erfaring og sidder med nogle af projekterne og sådan noget, så hun, hun er bedre klædt på til ligesom at træffe at, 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 at beslutninger og at holde media-mouse flyvende, imens jeg er på ferie. Og så har jeg ellers gjort det her igennem de sidste par år, at jeg ligesom har rampet op for, for mængden af, af sommerferie. Øh, på den måde, at nu er jeg så over i, at jeg holder de her to-tre ugers sommerferie, og det har jeg forklaret om i det tidlige afsnit. Øh, Forrige afsnit, må den da være. Og det er ikke noget, som jeg havde haft mulighed for, hvis jeg ikke havde ansatte, der kunne køre min virksomhed. Så var jeg ligesom blevet nødt til enten at blive i huset og lade være med at holde sommerferie. Måske bare lige, fordi trods alt er med det, mere stille af sommerferieperioden, så kunne jeg måske, du ved, lige tage en enkelt dag eller to. Men jeg vil ikke have mulighed for at kunne tage en eller to eller tre uger væk fra MediaMouse. Det vil jeg ikke kunne, uden at det havde en konsekvens, fordi vores speciale er jo blandt andet det her med lynhurtig levering. Vi har, halvdelen af de ting, vi laver her i huset i øjeblikket, er brændslukning, altså hvor at det er opgaver, der er styrtet hos andre leverandører, hvor vi ligesom kommer ind på banen og overtager. Og så dur det ikke noget, at vi ligesom holder sommerferie lukket. Jeg kan også godt se nogle enkelte af vores faste kunder, hvor at hvis vi ikke kan løse opgaven for dem, så er det ikke fordi, de kan vente. Så det er de nødt til at finde en anden leverandør. Og så er der nok en 50-50 sandsynlighed for, om de kommer tilbage eller ej. Det er jo så det. Og jeg er ikke den type, der har lyst til at gamble med et sats, der hedder «Det gør de måske nok» fordi den grafiske branche, den er hårdt presset. Det er, det er svære tider for mange virksomheder i den grafiske branche, både trykkerier, designvirksomheder, skiltevirksomheder og sådan noget. Alle er relativt presset, fordi vi er mange om budet i bund og grund, og prisniveauet er skruet meget langt ned. Så den der med at, at lave et sats, der hedder, at, at kunden nok skal komme tilbage, selvom vi lukker i tre uger for eksempel, det vil jeg ikke satse på. Så hvis jeg ikke havde haft ansatte, så vil jeg nok ikke kunne holde sommerferie på, på den måde, jeg har, har gjort nu. Jeg vil så også sige, at min egen personlige, hvis vi glemmer det her omkring selve mediamarks, hvor der er muligheder der. Så jeg vil også sige, rent personligt set kan jeg godt mærke på mig selv. Desværre, at jeg må indrømme det, men jeg kan godt mærke på mig selv, at jeg ikke er 20 år længere. Jeg kan godt mærke, at hvis jeg ikke passer på, og tager mig noget frirum ind imellem. Det behøver ikke at være særlig meget, det behøver ikke at være så ofte, men jeg kan godt mærke, at jeg har brug for noget frirum ind imellem, for ikke at, at brænde ud. Og som der også er nogle af jer, der har kommenteret til min vlog, både på Facebook og på YouTube, og også skrevet direkte til mig på Twitter, eller, eller på e-mail, det er, man også godt kunne se det på mig, at, at jeg var sgu hårdt kørt her op mod sommerferien, at jeg havde vildt lidt brug for sommerferie. Uanset hvor... hvor ny eller gamle ens virksomhed er, eller hvor ung og gammel man selv er, så har man altså brug for det der med at komme lidt på afstand af dagligdagsdrift og se ens virksomhed lidt opfra. Fordi det er min erfaring efter netop at have været iværksætter i 25 år, det er, at når du står midt i det hele, så har du svært ved at få den samme form for overblik, som du kan, når du ligesom træder ud af det. Jeg vil sammenligne det lidt med at sige, at det svarer til at stå midt inde i en skov, og, og ligesom prøve at orientere sig og finde den mest smarte vej at gå igennem. Se det i forhold til at kunne se det lidt opfra, så man ligesom kan se, hvor man står, hvor det giver mening at gå henad. Hvorimod det der blik, man har i dagligdagen, det er mere baseret på den korte bane, altså netop, hvad der af træ rundt om mig lige nu? versus når man ligesom holder ferie og tænker lidt mere afslappet og klar på ting, og navnet har lidt mere tid til at tænke over ting, så ser man det altså lidt mere på et bredere perspektiv, som ved at sige det. Så jeg vil helt klart kunne anbefale, at man holder noget, noget, ferie, for netop at kunne komme lidt på afstand af tingene. For mig er det nok med, med sommerferien her, og så har jeg noget lige omkring julen. Og det, det er fint nok for mig lige nu. Og det er jo så der, hvor at tingene måske kan ændre sig alt efter, hvordan virksomheden her ændrer sig, og hvordan jeg selv ligesom kommer til at ændre mig over tid. På en lidt længere bane, der kunne jeg godt tænke mig at holde noget mere sommerferie sammen med familien. Men det kræver også bare, at MediaMouse kan give den mulighed. Fordi vi er jo ikke en kæmpestor virksomhed. Vi kan ikke alle sammen overlappe 100% for hinanden. Så når jeg holder sommerferie, så kan Media Mouse. Altså godt mærke, at jeg er væk. Øhm, så derfor er der også en lidt begrænset for, hvor lang tid jeg kan tage væk. Og så sidder der måske nogen derude udtænker, om så må du jo sørge for at ansætte nogle mennesker, der kan det. Ja, men der er så lige noget økonomi i det også. Altså jeg kan jo ikke bare ansætte folk øh, derude af. Så vi ja, er så mange mennesker, at der er super overlaps, så når jeg er ude af huset, så kan alting bare køre derud af, som det plejer at gøre. Øhm, det, det, har jeg i hvert fald ikke penge til, og det har vi heller ikke opgaver til. Så det er noget, jeg i hvert fald mentalt arbejder i retning af. Og det var det var egentlig også en måde at sige, at jeg skal kunne tage mere væk fra MediaMaus. Uden at det egentlig har en indvirkning på selve dagligdagsdriften i MediaMaus. At jeg ikke er der. Og det er ikke menes som, at jeg ønsker at være væk fra MediaMaus. Men til gengæld ønsker jeg, at MediaMaus kan blive lidt mere selvkørende, uafhængig af mig. Fordi det vil så frigive nogle ressourcer hos mig, som jeg kan bruge til at booste forretningen yderligere. Og derfor er det jo interessant for mig og MediaMouse, at jeg på den lidt længere bane kan aflastes noget mere, at der, der, er nogle flere, der ligesom kan overlappe for mig, så jeg ligesom kan koncentrere mig om nogle andre ting i MediaMouse. Og det er ikke fordi, jeg netop ønsker, at jeg så kan komme væk fra mediemaus og holde noget tidligere fri og sådan noget. Det er mere, at jeg ligesom kan fokusere på nogle andre områder. Blandt andet, som jeg også snakker om, det her med video for eksempel, men også at kunne kigge på nogle andre grafiske forretningsområder. Der er nogle områder, som begynder at dukke op, som jeg synes virkelig er super spændende, som jeg godt kunne tænke mig at rydde noget videre med. Det har jeg bare ikke tiden til lige nu. Men hvis jeg på den længere bane kan arbejde i retning af at få ligesom noget struktur rundt omkring mig, som gør, at jeg kan aflastes noget mere, der er noget mere overlap. Så kan jeg jo nok også få noget mere tid til at rode med de andre ting. Og det derved også have mulighed for at holde noget mere sommerferie. Kunne du lide den her video? Men gik du glip af den tidligere, så kan du faktisk se den lige der. Og vil du gøre mig en rigtig stor tjeneste, så subscribe til min kanal. Og læg eventuelt også en kommentar, fordi det giver mig motivation og inspiration til at lave flere fede nye videoer til dig. Tak for at du kiggede med.